Så fortroligheden, ærligheden, er nok det, jeg sætter allermest pris på. Jeg har lært folk at kende i det her netværk. I Winning Team lærer man folk at kende, fordi man er så tæt på hinanden og er så fortrolige. Så det er jo ikke en perifær netværksforbindelse. Nej, det her det er folk, som jeg kan ringe til. En anden ting, jeg har sat pris på i Winning Team, det er jo, at vi også mødes uden for netværksgrupperne. Det er meget uformelt. Det er ikke sådan, som jeg siger, at vi har 4 eller 6 møder om året. Nej, så er der en, som arrangerer, at vi kan tage ud og køre mountainbike, eller vi kan også lige gå ud og spise, eller hvad med at komme hjem og smage noget vin hos mig, fordi jeg har et vinfirma osv. Så en af de ting, jeg sætter rigtig meget pris på i Winning Team, det er, at det er mere end bare 6 netværksmøder. Her er et sted, hvor jeg føler, at jeg kan også tage noget af min professionelle maske af og turde være mig selv, og også byde ind med nogle af de ting, som der så kan komme op til overfladen, når man ikke behøver ligesom at have den professionelle maske på hele tiden. Og jeg har oplevet, at ved at jeg har gjort det, eller måske i kraft af at jeg har gjort det, har jeg fået nogle relationer, hvor da jeg på et tidspunkt har en meget svær tid, både personligt og firmamæssigt på samme tid, og det er jo aldrig særlig godt, når man både er udfordret privat og arbejdsmæssigt, så oplevede jeg, at folk virkelig kærede sig, og at Victor også var så mindful omkring det, at han rent faktisk gav mig ekstra taletid, og nogle gange direkte sagde, skal vi lige prøve at høre, hvordan det går, og give plads til, at jeg kunne få lov at dele min historie, og få en masse input og sparring på det. Så den her måde, som Victor han driver vores netværk, den måde, at holdet bliver ledet af ham, er også en måde, der virkelig har haft betydning for mig personligt. Både fordi, at han er rigtig god til at stille nogle spørgsmål, der åbner dialogerne op, men også det her med, at han har et øje for, hvem i netværket, der måske lige nu har brug for enten at få ekstra taletid, eller særlig omsorg, eller støtte og sparring. Og jeg synes, Victor han selv går foran med at give også noget af sig selv i det. Helt sådan til, at vores julefrokost foregik i hans hjem, hvor ham og hans ægtefælle åbnede deres hjem op for os, til at når der er ting, der også er udfordrende i Victors liv, at han også tør dele det med os alle sammen. Og på den måde i virkeligheden er med til at vise, at man godt kan være succesfuld og sårbar på samme tid.